Nice to have you. Yo, my name is Pocahontas. Okay. Up here. Top nice. Hey, Warnie. Oh. Yes! That's a nice. Hej, der kom Jonas. De kan ikke være nogen, Hej alle sammen, mit navn er Susanne Kjeldberg, og jeg er skoleinspektør her på Strandskolen. Jeg vil gerne præsentere 9. klassernes revy 2010. Men allerførst så vil jeg gerne bede jer alle sammen om i kor at råbe ja til trivsel, nej til mobning. Så nu tæller jeg så op til 3. 1, 2, 3. Ja til trivsel, nej til mobning. Revy! Skide godt. Nå, men nu skal vi til det. Velkommen til dagens lærer. I dag skal vi møde nogle friske fyre og dejlige damer. Men allerførst skal I tage rigtig godt imod panelpigerne på din årgang. Der kommer de. Hvad så piger? Er I friske? Er I klar på nogle dejlige lærer? Det er skide godt. Jamen, så skal I tage rigtig godt imod den første, for her kommer engelsk og matematiklæreren Michael Barney. Hej Michael. Hej Pelle. Hej girlies. Hej piger, jeg hedder Michael Barney, jeg er omkring de 35, jeg er lærer på Strandskolen, og ja, det er mig på The Flyers. Hvad siger I til det, piger? Helt, så er det jo med Natasha, du er tændt mig for det. Ja, i hvert fald, og det er fordi han sagde, at han var på The Flyers, og
Min mor, hun har snakket rigtig godt om en, der har prøvet flyer, så det må så være dig. Nå, det Så hun var en af dem, der var sammen i 80'erne, og jeg vil da også have en tur. Nå, men Michael, jeg vil så lige fortælle lidt en sjov historie til dig selv. Jamen, det var en gang, hvor min kæreste, hun havde nogle svampe med hjem, og så tænkte jeg, det kunne være meget dejligt at prøve at spise, og så blev jeg rimelig skæv, så gik jeg rundt på kirkegården og snakkede med træerne, og snakkede med de døde. Det var egentlig meget dejligt. Og så, jeg havde jo gjort selvmord, hvis jeg havde været modig nok, så ja. Nå, vi vil sige til det. Good morning. Okay, der er jo trigger nummer 3, og det er virkelig vigtigt, at høre efter. Vi har eksamen som en uge. Hvor er Svampebob? Bob! Hvor er Svampebob henne? Ah. Hvor er den krasse her? Nå, lad os komme videre. Mette, for fuck's sake! Focuscraft, helvede! Telefonerne er væk! Hvorfor siger du det kun til mig og ikke nogen af de andre? I don't fucking care, Mette! Jeg glæder mig fandme til at komme ned til 6. klasse. Nå, lad os komme ud. Vi skal videre med trigger nummer 3. Og her er så store A og lille store B. Lille B. Og så har vi hypoppotten, og så hypopottenlysen. Stående op! Du har spillet noget roundball. Hvad, Mathilde, hvorfor har du ikke noget at spille roundball? Jeg tror bare ikke, jeg egner mig til det, Michael. Den fuck er Ejner? Nå, piger, hvad siger I så til det? Nå, I slukkede alle sammen. Men sådan er det jo, Michael. Kraft helvede, jeg tager på pop. Ha' det godt. God weekend, Michael. Nå, det var så Michael, som desværre ikke kom på date, men lad os håbe den næste gør. Her kommer han, Jørgen Petersen. Goddag, Jørgen. Goddag. Vil du så lige fortælle dig selv til pigerne? Hej, jeg hedder Jørgen. Jeg er 72 år gammel. Jeg har 3 børn og bor alene. Under nok, selvom jeg ikke tror på det, så har jeg aldrig kysset pige. Piger? Du siger ja tak. Ja, det gør jeg. Altså, den sølvbanke og de løbesko og den tøjstil, det er simpelthen lige mig. Sådan. Det lyder skide godt. Men piger, vil I se med? God morgen. Først starter vi med noget samfundsretligt. De vinduer der, det kan simpelthen ikke passe, at kommunen de skal betale for i går kasten med brugt. Så Patrick, er det dig? Hvor fuck er det til mig, der får skylden, Jørgen? Rolig nu, okay. Er der andre, der melder sig? Patrick, skulle vi ikke bare tage indrømme med det også? Så der kassen, så synes jeg ikke ud, og så gør I det røde og rene. Så er det ikke fast til første skib. Så kan det røde, der de først lige blive lidt rene. Godt. For satan. Helvede også. Det er ikke godt nok, drenge. Og så springer vi til matematik. Godt, jeg skal lave noget, men jeg har snart eksamen, og det er meget vigtigt, at I kommer i gang. Start!